Sådan. Hallo. Du lige stod op, det er dejligt. Ja, tak lige måde. Københavner? Nej. Torshavner. Ser I X-Factor der? Vi har faktisk ikke tv deroppe. Okay. Jo, det gør vi. Det gør jeg. Sådan. Du skal tak, fordi du kommer. Du virker seriøs, og du virker, som om du har noget at komme med. Du har rejst en helvedes lang vej og alt det der. Og du ser godt ud. Tak lige måde. På en eller anden måde, så er det jo helt vildt utaknemmeligt, når man skal stå og synge til sådan et track der bare hjerner afsted i sammen. Altså hvis du havde haft et band omkring dig, så havde det jo været anderledes, ikke? Det håber jeg også, det kommer. Ja, super, super fedt, at du er kommet i dag. Altså, du er en stjerne, skøn type, synes jeg. Det er intakt, det du gør, altså ikke? Du er ligesom det, du synger. Og det ser vi ikke så tit her. Du har en super god stemme, det har. Så jeg synes bare, du skal tro mere på det, og godt, du kommer. Det er en cadeau til programmet, at du siger, fedt nok, lad os prøve det. Du ligner noget, som taget ud af et magasin, hvor du allerede har lavet 5 albums, ikke? Altså, rigtig meget potentiale. Det var en god smadret lyd. Smadret, ja. Lyd, det lyder godt. God lyd. Mange tak. Ja, sådan der. For et hjerte. Tak. Kæmpe ja. Mange tak. Og et stort ja herfra. Tak. Gået videre i X-Factor, hvordan føles det? Det føles fedt. Jeg gør det ikke? Jo, selvfølgelig. Jeg er bare spændt, hvad næste udfordring bliver. Så du er i hvert fald videre til næste udfordring, ja. Med en masse flotte ord. Ja, det må man sige. Så endda for Blackman, så...